Lige med igen. Frække hundevalp Bølle. Husk at like alle mine film på YouTube. Lige med det samme. Med min lille frække lille hundevalp Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme. Når I får tid til det. Så får vi lige Bølle med. Igen. På min film. Og vi har med igen en frække hundevalp Bølle. Så er den der. Så. Og vi har med igen min lille frække hundevalp Bølle, som ikke gider at tisse eller lave pølse, som han skal. Så får vi det lige med. Er han lige for skide? Ja, så snuser han lige til det bagefter. Så får vi ham med igen. Min hundevalp Bølle. Så mangler du kun at tisse, Bølle. Du er ikke færdig, før du har tisset. Så, nu tisser han. Åh, hvor godt. Det var rigtig godt, Bølle. Nu skal vi op i lejligheden. Lige om lidt.